Hele første øveweekend gik bare på, åh nej, er der nogen fra koret, der kan tage de her kasser og lige flytte dem her ud? Og, altså, det er sådan helt, det er helt vildt. Og så er det bare virkelig dejligt egentlig bare at kunne læne sig tilbage i stolen. Og så bare sidde og se det. Også det med lys, det har jo det her som med til at programmere sammen med Asger. Men det er så ham, et stort arbejde, ser vi også. Jamen altså, vi sad hele fredag nat, vi sad hele lørdag nat her i weekenden. Og noget søndag også. Altså, det var... Altså, ja, min døgnrygte blev helt ødelagt, og altså, det var virkelig hårdt. Men så når det så er programmeret, så kører det jo også. Så det er lige, at man skal sidde og afvikle det og sådan noget, men... Ja. Det var virkelig dejligt at bare sådan, sætte sig tilbage og så bare nyde det, man havde skabt. Jeg synes virkelig, der er kommet nogle gode scener ud af det. Og så gør danserne og skuespillerne det er også bare super godt. Musikken er virkelig god. Altså, der er virkelig nogle tidspunkter, hvor jeg synes, sådan, det spiller bare op, og det går bare op i en højere enhed, og det er virkelig stolt af. Så hvad synes du, du har lært af det? Nu er jo nærmest færdig, kan man sige, efter alle de her måneder. Ja, altså, jeg har sådan et stykke tid... Jeg kunne godt tænke mig at blive scenograf. Altså, længe har jeg arbejdet teoretisk med det, men det er første gang, jeg har lavet det praktisk, og det er bare noget helt andet. Altså, det har virkelig været... Man har virkelig lært meget undervejs, at jeg sådan, skulle finde mine sløjtkundskaber frem igen for at bygge det, og finde ud af, hvad for træ, der skulle være, og virkelig sådan, være rundt og spørge alle mulige om råd til råds, og også det der med alle de her rekvisitter, man skal finde undervejs. Altså, hvor finder man lige olietønder henne? Altså, det kan jeg så sige, at vi fandt dem på taget af street food, og det var gennem en længere, altså, det var en lang og snørklød vej for at finde de der ting. Men jeg har virkelig sådan, fået nogle erfaringer med, hvor meget det kræver at få stablet sådan noget her på benene, og ja, det har virkelig været spændende. Undskyld, men hvordan har du det egentlig?
Du lyder ret forvirret lige før. Jeg ved det ikke helt. Tingene flyver rundt i mit hoved lige for tiden. Jeg er så ikke helt sikker på, at de piller er gode for mig. Men nok hellere tage dem alligevel. Det ser jeg bare med bivirkninger eller sådan noget. Ja, du har nok ret. Jeg savner bare, at du er her. Jeg savner også dig, Søren. Jeg ville også ønske, at jeg kunne være der for dig. Men det går ikke. Nu er jeg her, og der er så meget at tage fat omkring. Vil du ikke godt bare love mig, at du finder en at snakke med? Alice virker som en rigtig god ven. Ja, det er han vel også. Søren, jeg bliver lige nødt til at smutte nu. Der er lige nogen, jeg skal snakke med. Sådan gik det til, at Bate fra Slagelse følte overidentiske marsvin ud af ørerne. Nu suser vi videre til vores reporter Pernille, der står klar med hæsblæsende nyt om situationen i Thailand, hvor en tyfon netop har ramt. Har vi langt med Pernille? God aften. Kan du fortælle os lidt om situationen i Thailand? Jo, ja, god aften. Jeg står netop i Thailands hovedstad, som er blevet evakueret på grund af en voldsom tyfon. Der er målt vindhastigheder helt op til 260 km i timen, og det er stadig stigende. Det er altså helt uden for kategorien. Der mistede vi forbindelsen til vores reporter. Vi håber, hun er kommet med sikkerhed. Der er stadig meget få informationer om situationens omfang, men Filippinerne, hvor tyfonen ramte tidligere, melder mere end 700 omkomne og flere tusind kvæstede. Det store tabstal skyldes blandt andet mange varsel og... Hvad de siger? Rundt omkring. Noget vil være sket. Hvad sker der? Der sker slet ikke noget, vi skal. Ja, okay, nu er jeg ked af det. Kom, ud dig selv og skru dig selv, Nicolás, for dig. Jeg prøver lige at ringe til. Peter, kan du ikke finde den der liste? Hvilken liste? Den der liste, Maja, hun havde. Den der med rejse i funktionen. Ja! Ah, du tager den ikke! Hvad kan sådan noget ske? Hvad kan man overse noget så stort som en kæmpe tropisk storm? Men hvis du næsten troede, at du kunne se noget, at du skulle have samme fem døgn. Peter, hvad er det, du siger? Det er bare en joke. Jeg synes ærligt talt ikke, der er tid til jokes endnu. Kan du ikke bare finde den liste? Der meldes lige nu om 51 dræbte af tyfonen i Thailand. Nej, her står der 91. Det står der ikke til at finde ud af. Der er overhovedet ikke styr på noget som helst. Hun skal altså bare være okay. Det skal hun bare. Rolig nu. Det er mig, jeg vil snakke om her. Jeg er klar, hvor mange indgør dig. Jeg er i banken. Hey! Der står der, jeg glæder på. Du kan ringe til. Hallo? Hallo? Is this emergency? Hallo? Hallo? This is Irene from Denmark. Can I please speak to my daughter? Hallo? Is this emergency? We now need emergency, please. Hallo? This is Irene. Can I please speak to my daughter? No, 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 daughter. We need emergency. Allah Awain, help us. Are you hit by the typhoon? Hello? This is Peter. Who am I speaking? Hvad sker der? Forbindelsen røg. Nej, nej, nej! Så ring du til dem igen! Maja er forsvundet! Jeg kan ikke få fat i hende, og I gør ikke en skid! Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Fuck!
sker bare ikke det her. Hvad er det overhovedet, der foregår? Søren, min blomst. Kan du ikke spænde et vink med en vognstang? Klimaforandringerne er seriøse. Sådan en tilsolstråle. Knægt, du er ikke til sådan noget vrøv. Damer og bajer, det er livet. Og fuck klimaforandringer. Du skulle lige lidt til at røre dig. Du vil se, at det rører ham. Hans søster er lige flået til himmels. Maja er flået nogen steder. Maja er på stranden, og en dag, så hun drømmer kold champagne, det kan jeg lige love for. Altså, uanset hvad Maja hun foretager sig lige nu, så havde hun ret. Det er klimaforandringerne, og de er seriøse. Og hvor ved du det fra? Nå, det ved jeg, fordi det er menneskets skyld, det er kinesernes, det er amerikanernes, det er japanernes, det er køernes. Og så er det faktisk også din skyld, så... Hey, så... Så klapper du lige sådan, med kraft uden at ikke sidde her og beskylde Søren for noget som helst. Maja og Søren, vi er sammen. Søren lige, så er kraftet ud der og tænker og lider lige i tanker. Du er så ubehøvet. Du er svag. Svag, sart og sindssygt irriterende. Hvordan fanden har du tænkt dig at redde verden sådan der, hva'? Nu er det jo ikke mig, der skal redde verden, vel? Det er Søren. Hvad er det, du snakker om? Jeg kan sgu da ikke redde verden. Du skal ikke lukke Søren til noget som helst. Du skal holde fingrene væk og væk. Det bliver vi så to om at bestemme. Vent og se. Fint. Helt fint. Søren, jeg har haft et mareridt. Vil du ikke læse for mig? Jo, selvfølgelig. Er det den igen? Okay. Snart bliver det nat, og de tre små grise gik ind i hvert sit hus. Men snart var ulven på vej. Ulven kom til det lille hus af høen. Ulven pustede og pustede, og den pustede og pustede. Med ét faldt det lille hus sammen. Hjælp! Skreg den lille gris og løb. Men ulven fik fat i den, og haps, så var den et. Snart kom ulven til det lille hus og græne. Ulven pustede og pustede, og den pustede og pustede. Og med ét faldt det lille hus sammen. Hjælp! Skreg den lille gris og løb. Men ulven fik fat i den, og haps, så var den et. Snart kom ulven til det lille hus af mursten. Ulven pustede og pustede, og den pustede og pustede. Men huset, det rørte sig ikke det mindste. Så ulven gav op. Tror du Maja bor i murstens hus? Ja, det tror jeg da. Så falder hendes hus ikke sammen, når det blæser. Nej, det gør det nok ikke. Nej. Maja ligger sikkert og sover trygt nede i Thailand lige nu. Og det burde vi også klare. Godnat, Søren. Godnat.
rollinger. Snart vi forstår det hele. Ved du, hvad de siger i fjernsynet? Jeg ved ikke, hvad de siger i fjernsynet. Ved du ikke, hvad de siger i fjernsynet?
De siger, at vi bor skylder, Vivi. De siger, at de er olien. Måske skulle vi... Det skal vi tage stop med, okay? Måske skal vi tænke os om. Måske skal vi tænke os om. Vi kan altså rette skridt med en skidder. Ja, du har ret, det lyder mig sødt! Klimaforandringerne, de har aldrig nogensinde været mit problem. Det kommer de heller ikke til at blive. For jeg gider ikke at prøve på noget, der alligevel er umuligt. Og helt ærligt, så gør det jo ingen forskel, om jeg smider mit papir i en grøn skraldespand, og min mugne mandariner i en grå. Okay. Hvad vil I måske have gjort, hva'? Vil I alle sammen med jer i fucking grøn VK, og dedikere jeres liv til at redde? Til at redde mennesker, der virkelig har brug for at blive reddet. Fordi de lever i et område, der snart bliver oversvømmet. På en planet, der også virkelig har brug for at blive reddet. Dig, hvad vil du måske have gjort, hva'? Ja, så kan du sagtens sidde der og spille heldig og tænke, Søren, han skal bare redde vores planet. Men ved du hvad? Måske er det ikke så simpelt. Hej, du ligner en, der forstår mig. Ved du heller ikke helt, hvad du skal tænke om alt det her hejs? Nej, det er svært ikke. For man bliver altid gerne gøre sit bedste. Men man vil heller ikke have sin tid. Jeg magter virkelig ikke mere. Jeg opper det endnu mindre. Hold kæft. Jeg er helt færdig. Maja, kom nu hjem. Hvorfor skal vi lige gøre noget? Hvad? Du kan ikke bare sige det der! Jo, kan I ikke gøre det for alt?
Please. This is the